Nu vil jeg fortælle, hvordan man holder jul i Østrig, men lyt nu rigtig godt efter, for der kommer spørgsmål til sidst. I Østrig der starter julen den 6. december, når de fejrer Sankt Nikolaus dag. Sankt Nikolaus er en figur, der giver gaver og slik til små børn, der opfører sig ordentligt, men han er ikke alene. Han har også en Krampus med sig, en hyggelig figur, der skræmmer de uartige børn. I nogle byer er der Krampusløb, hvor folk klæder sig ud som Krampus og skræmmer folk. I december er Østrig fyldt med julemarkeder, der hedder Christkindlmarkt, og her kan man finde julepynt, varme drikke som Glühwein og lækre snacks. Et af de største julemarkeder er ved Schönbrunn-slottet i Wien. I Østrig er der ikke nogen julemand, der bringer gaver ud juleaften. Der er Christkind, en engel, der lægger gaver under juletræet den 24. december. Christkind betyder Jesusbarnet. I Østrig er julemiddagen lidt anderledes. Mange spiser pølser med kartoffelsalat, som er en populær ret i juleaften. Andre spiser fondue eller karpe. Det er ikke flæskesteg eller kalkun, som vi spiser her i Danmark. Glad jul eller Stille Nagt kommer fra Østrig. Den blev sunget første gang i 1818 i en lille by, og nu er den en af de mest berømte julesange i verden. I Østrig er småkager en stor del af julen. En af de mest populære småkager er vaniljeklipfald, som er små småkager med mandler og vaniljesukker. Der er også Lebkuchen, som minder om honningkager. Så må I have en god jul, eller som det hedder på tysk, frohe Weihnachten. Vi ses!